amateur til Polarbær igen. Og da jeg jo ikke kommer det en ballon på hans hoved, så det er jo fint. Så er der kamp igen, og det er fordi Flemming, der måtte tur på hånden. Men han er stadig med på Roland på førstepladsen. Så nu ligger de to mænd sammen i næste ligge okay.